Velkommen til denne YouTube-video. I dag skal jeg altså se mig spille Sandra på en helt vanvittig score. Husk at like og subscribe, for faktisk er 55% af jer, der ser videoen, ikke subscribet. Baby, lock them doors and turn the lights down low. Altså, ærligt, legit, jeg siger til dig, jeg vil sagtens kunne stille op i det her. De går helt amok over ingenting, jeg vil sagtens kunne gøre det her. Prøv at høre. Baby, lock them doors. Baby, lock them doors. Baby, lock the door and turn the lights down low. En til en. I've been thinking about this all day long. Vil jeg legit godt kunne stille op med Svaneflex? Ruller op i tanktop med en Svaneflex. Ruller op i tanktop med en Svaneflex. Ruller op i tanktop med en Svaneflex. Fuck de alle streamere, du ved jeg er up next. Hvorfor er det min enemy Swane skriver? Fyr lige et Svaneflex. Kom med et godt råd. Hvis du er træt af at drikke ting, så begynd at spise ting. Og hvis du er træt af at drikke vand fra din vandhane, som er sådan lidt lunkendagtig, så det her er ikke en god trade for ham. Så køb nogle isterninger. Isterninger er den bedste investering, man kan lave. Hvad laver han? What you gonna do when they come for you? Det der kill havde jeg ikke kunne lave med gamle Liz. Uden buffs havde jeg ikke kunne få det der kill. Så havde jeg ikke noget for min dolve op. Der. This guy keeps training me like that. That ain't the reason why he winning. Mania om Ryze. Disgusting broken champion lige nu. Ryze og Cassidy er nok de bedste midlaners, der er lige nu. I'm so 2008. Nice, vi briser det her, dreng. Game over. Jeg ved ikke, om det er relatable, dreng, men når ens team... Jeg ved godt, det giver mening, ikke? Men det er som om, at når ens team vinder, så vinder man også selv. Ej, nu er han bot. Og jeg ved godt, det lyder sådan, som om, at det giver mening. Selvfølgelig, når det team vinder, så vinder du også selv. Men det er mere det der med, lad os sige, at mit botlane bliver ved med at få kills. Så er det også som om, at det er et momentum-effekt. Effekt. Så man selv hele tiden får kills med, you feel me? Det er sådan, du spiller bare mere confident-agtigt. Og det virker, det payer off. Chat, hvem tror I tjener flest penge? Drake eller LeBron James? Ærligt, det er faktisk et godt spørgsmål. Altså sådan, jeg tror ikke, I forstår, hvor mange penge LeBron tjener, dreng. Jeg tror rimelig ser på, at manden han får sådan der... Er det ikke sådan noget $300 million for 4 år eller noget, tror jeg? Jeg rimelig ser på, at det er LeBron, dreng. Det er fordi, jeg sad og så en, jeg så et opslag, ikke? Ja, også hans brand deals med Nike. Jeg så bare et opslag, hvor at man sammenlignede, at LeBron James han måske cirka fik on average $100,000 hver gang han landede et skud i en NBA, ikke? Hvor at Lil Baby han fik $100,000 per show måske. Det er lidt sygt at sætte de to ting i perspektiv. Altså det der Ronaldos kontrakt, det er helt crazy. Hvad var det nu? Jeg tror vi sad og regnede det ud et eller andet. Er det ikke sådan noget der med, at manden han får sådan der... Var det ikke en tusse i sekundet eller et eller andet? Det var da noget helt latterligt. Ej, hvor er det tiltet. Bro. Shit, jeg carrier ham der. Okay, bror.
Nu ved jeg ikke, om det er bare mig, vel? Men virkede det ikke som om, at det eneste Ronaldo, han egentlig ville, det var bare at være sådan et sted, hvor folk sådan der ægte elskede ham. Og sådan ville have hans billede. Det gør alle jo i den der klub, legit. Du ved, alle elsker ham jo. Sådan, han har jo legit et hjem nu-agtigt. Jeg skal lige have hans boneplating af, inden jeg kan bruge min combo. Jeg spurgte Madsen Gaming her den anden dag, hvem den bedste fodboldspiller er. Så sagde manden, jeg var sådan der, hvem er egentlig den bedste? Er det Messi eller Ronaldo? Gæt hvad man sagde. Manden siger Harry Kane. Jeg ved ikke noget om fodbold, vel, men jeg ved, at det ikke er Harry Kane, der er den bedste fodboldspiller i verden. Det kan vi godt blive enige om. Men helt ærligt, hvis jeg havde tatoveret en eller anden fuldvoksen mand på mit lår, og jeg havde en mulighed for at namedrop ham som verdens bedste fodboldspiller, så havde jeg sgu nok også sagt Harry Kane. What? Oh shit, det er my bad. Eftersom at Demonic Embrace er blevet broken, ikke? Vil det være muligt at kunne rush Demonic Embrace på Lissandra? Holy shit, jeg faker lige nu. Holy shit, det var clean det der. Hvad med Subathon? Det er svært, ikke? Det tror jeg sgu ikke. Så skulle du være et eller andet specielt. Jeg vil ikke bare lave et Subathon for at tage alle jeres penge. Det synes jeg er sådan lidt XD. Altså fordi jeg synes, honestly, jeg synes, at Subathons er fucking kedelige. De streamers, der har holdt Subathon, synes jeg faktisk, honestly, ender med at blive røvsyge at sidde og høre på. Altså sådan, ikke no flame, men bare sådan, du sidder legit bare i sovsen i fucking hver dag. Altså, til sidst er du bare så død for energi, at det sådan der. Far mother! Det er lort det her, ikke? Far mor går helt amok her. Hvorfor er det, de ikke FF'er? Shen, jeg ved ikke, om du lytter med på streamen lige nu, LP-printeren, men kan du ikke FF, bror? Du har tabt! Jeg sidder og gapper hele dit fucking team, elskede. What the fuck? LP-printeren, bror. Prøv at printe baglæns til game. Du skulle ned, bror. Holy shit, min last hit lige nu, drenge. Ja, det er godt, det her. Må udskrive LP-printeren. Det siger du ikke på, mand. Vores Morte sidder og vinder det her game 0-7-0. Okay, fint, han får et kill der. Men holy shit, hvad har man ikke fortjent at vinde? Man skal have 40% crit i stedet for 60%. Men hvad se? Man skal have 40. Må, man kan købe... man kan købe det som andet item nu. Så du kan gå, basically gå Kraken Slayer... Lad nu være.
Lad nu være, altså. Det kunne ikke blive... Lige når de tror, de kan vinde gamet, så sker det der. Thank God, jeg ikke er på deres team lige nu. Den der Shen, bror man, han printer ikke andet end fucking tårer lige nu. 2-0, drenge. Der viser chatten. Kom nu med den. Vi tager op med en svane flæks. Fuck de andre streamer, du ved jeg er up next. Kropper hele timen, det er dagligdags. På toppen af bordet kunne jeg køre og forlæs. God aften for en alfa. Farmor på min skulder, og hun står og danser salsa. Kan I følge mig? Ridder nærmest bølger. Jeg er big boy, cracker shit, de andre ligner smager.